Okay, det sidste jeg så vil forklare om her, det er, hvordan forskere ser muligheder i epigenetikken. Og så er det, der er flere studier, som peger på, at kræft kan opstå ved cellerne glemmer identitet og funktion, og derfor opfører sig som en slags stamceller, der er dels ukontrolleret. Det forklarede jeg blandt andet lidt tidligere. Det vil sige, at udviklingen af en kræftsygdom ikke kun skyldes mutationer i DNA, men også kan påvirkes af epigenetiske ændringer. Så hvis man forstår, hvorfor og hvordan en celle mister sin epigenetiske hukommelse, kan man måske finde metoder til at reprogrammere en kræftcelle, som igen opfører sig som en normal celle. Derfor er håbet, at vi på lang sigt kan behandle sygdomme som kræft, som skyldes forandringer i epigenetiske mønstre, ved at styre enzymerne, der fjerner og påsætter de epigenetiske mærker. Da epigenetik både involverer at tænde og slukke gener, er det håbet, at det kan åbne for nye og anderledes behandlingsformer af alvorlige sygdomme, f.eks. diabetes 2 eller sådan noget. Andre ting er, at nogle også mener, at man måske ved epigenetik kan komme ind i vores forfædres hukommelse, og så se, hvad de har set. Og en anden ting med de her, med at man regner med, at man kan se hukommelse, det er blandt andet for fobier. At du måske har en fobi for edderkopper, som jeg også forklarede lidt tidligere, fordi dine forfædre fra den sorte død var sindssygt bange for dem, fordi de havde sådan en sindssygt farlig sygdom på sig. Og det mener man så ved hjælp af epigenetik, så kan vi måske komme ind og så opleve deres liv, så vi måske ikke behøver at lære alting fra nyt, men vi har lært, hvad de nu har lært fra start af. Så vi bare bliver klogere og klogere i sidste ende. Og ja, det er så det. Ellers så regner man med, at man kan finde ud af måde at optimere vores antal af leveår, og så gør vores helbred meget bedre, og få mange mindre sygdomme. Og det var sådan det. Og så lige til at runde af, det vil jeg gerne sige. Mange tak, fordi du gad at høre med, og vi ses på mandag, Peter. Og du får lige nogle memes her, som du kan kigge på i 2 sekunder mere.